Ja, vi har indledningen, Hej. Den ser vi her. Vi vil gerne lige have lov til at give dig lidt informationer omkring Mariosen. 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 Meiosen. Det er en kønscelledeling. Og det kommer jeg til at indeholde kromosom fra både mutter og fatter. Og der får du så nogle af deres, hvis du for eksempel er en rigtig hurtig løber, og du får et barn, så kan det være, at dit barn det får den her kromosom, hvor at din løbeteknik ligger i. Så det er faktisk meget godt at få det rigtige kromosom. Og meiosen den finder sted i sædceller i mandens testikler, og så også i ægceller. Og så den haploide celle, den indeholder en kombination af kromosompar. Ja, meiosen den skaber forskellighed, siden at man arver sådan 50% af faders og mutters gener, så blander de sådan sig sammen, og så kan du kan selvfølgelig blive ens med dine forældre, men du kan også blive lidt anderledes. Ja, det er fedt. Og så noget med sædceller og æggeceller. At når de mødes, så danner de det her flotte kønscelledannelse, som starter ud med interfasen. Og interfasen der er cellen, den er endnu ikke i deling. Og kromosomerne, de er ikke synlige, og det er også i den her fase, at kromosomerne de fordobler sig. Det var også godt sagt, det der. Og så i den der profase der er cellens kromosomer allerede blevet fordoblet. Og så er de så strukket sammen og blevet synlige, og så lægger de sig sådan sammen parvis, og så bytter de sådan deres DNA. Og det er også det der, som vi kalder krydsning. Overkrydsning. Stærkt. Ja, i metafasen der bliver alle kromosomerne så skubbet ind på midten af cellen. Og så er det, hvor de her elastiske tændtråde, de kommer hen og tager fat i dem. Så ligger de sådan centralt, ligesom i meteosen eller noget. Ja. Så har vi anafasen. Der bliver kromosomerne fra hvert par adskilt. Og det sker ligesom meiosen ved hjælp af centrioler og tændtråde. Det kan man jo det kan man også se i bogen. Så har vi metafasen. Jeg vil gerne have, du ikke læser op. Det gør jeg heller ikke. Jeg siger bare, at nu kommer metafasen, og nu vil Daniel gerne sige noget. Daniel, sige noget. Hvad sker der? I metafasen, det er, hvor kromosomerne de er blevet delt op, og så ind i deres 2 datterceller, kan man sige. Og så er de klar til at blive delt op igen til 4 forskellige celler. Og der er det anafase 2F, der bliver de 2 kromatider adskilt i hver kromosom. Vi er enige. Så har vi og i telofasen, så er kromosomerne gået ud og blevet sædceller. 2 gener, der ligger i hver. Og de indeholder jo så kun 23 kromosomer i alt. Så det er ikke længere et par. Det er meget fedt. Kromosomerne de er delt i 2. Ja. Bare stop. Skal lære på 0,412, så 13 og give 14, 15.